Jeg skal til at starte op på min Ingrid sweater fra Petit Knit. Jeg har nu slået det antal masker op, som jeg skal til den størrelse, jeg skal strikke. Det allerførste, jeg gør, det er, at jeg lige bryder garnet. Sådan der. Og så vender jeg rundt her til vrangsiden, og så skal jeg altså i gang med at flytte det antal masker, som man skal i den størrelse, jeg strikker. Og det gør jeg bare ved at gå ind i masken fra højre mod venstre, og flytte den over på min højre pind. Det var den sidste maske, der skulle flyttes, så nu tager jeg fat i mit garn igen her, sætter det til her, og så går jeg i gang med at strikke det antal vrangmasker, som man skal i den størrelse, jeg strikker her. Når jeg så har strikket den sidste vrang, så kan jeg anbefale, at man lige tæller en gang, så man er helt sikker på, at man får startet rigtigt op på den her sweater. Og når du har gjort det, så vender du rundt til retsiden, og så skal vi lige lave en vendemaske. Jeg bruger teknikken German Short Rows. Hvis du ikke kender den teknik, så må du lige ind og tjekke en video på det. Men jeg flytter masken over her, trækker den godt stramt bagover, og så går jeg simpelthen bare i gang med at strikke en ret, en vrang. Så har jeg strikket hen til, at jeg har det rette antal masker her tilbage på min pind, og så skal vi altså vende igen. Og jeg trækker den første maske over her, bruger teknikken German Short Rows, strammer den godt stramt tilbage her, og så skal jeg strikke som maske ligger. I kan se her, den første maske, der ligger her, det er en ret, og så ligger der en vrang. Så jeg starter altså med på vrangsiden her, og strikke ret over ret, og vrang over vrang. Når jeg når hen til masken her, hvor jeg tidligere har vendt, så strikker jeg den bare som en almindelig maske. Jeg har lige strikket en vrang, så jeg skal strikke den her ret. Og fortsætter jeg, indtil jeg har det antal masker tilbage på pinden, som jeg skal have i min størrelse. Så er jeg henne ved, hvor jeg skal vende igen. Jeg vender rundt til retsiden, og så er vi altså nået til de her 2 pinde, som skal gentages. På retsiden, der skal jeg lige starte med at vende med teknikken German Short Rows, så jeg flytter lige den første maske over her, strammer den godt til. Og på retsiden, der skal vi strikke modsat af, hvad masken ligger. Så I kan se, at den første, der ligger her, det er en ret, så ligger der en vrang. Så den første skal altså strikkes vrang. Så her der strikker jeg vrang over ret og ret over vrang. Jeg strikker min vendemaske her, så det passer ind i mit mønster. Jeg har lige strikket en ret, så den skal strikkes vrang. Og så skal jeg strikke det antal masker, man skal i min størrelse efter den her vendemaske. Og i mit tilfælde, så er det 4 masker. Og så vender jeg igen, og så er vi altså tilbage på vrangsiden. Og på vrangsiden, jeg flytter lige den første maske her, trækker den godt bagover. På vrangsiden, der strikker vi vrang over vrang og ret over ret. Så her der har jeg altså en vrang siddende forrest. Den strikker jeg vrang, og så fortsætter jeg bare her i vrang, ret, vrang, ret, vrang, ret. Jeg strikker igen min vendemaske, som det passer ind i mønstret her, hvis jeg kan få fat i den. Sådan der. Den skal strikkes vrang. Og strikker det antal masker, jeg skal i min størrelse efter vendemasken. Vender igen rundt til retsiden. Og det er altså de 2 pinde, vi lige har strikket sammen, som vi skal fortsætte med at strikke. Så jeg flytter den første maske over her, trækker den godt bagover, og på retsiden, der strikker vi det modsatte, altså ret over vrang og vrang over ret. Så jeg har en vrang liggende her, så jeg strikker ret, vrang og ret vrang hernede af. Så vender jeg for sidste gang i mit arbejde her. Jeg har gentaget alle de her pinde, hvor vi vender det antal gange, man skal i min størrelse, og er nu tilbage på retsiden.
Og hvis du sidder og tænker retsiden, vrangsiden, jeg kan da overhovedet ikke kende forskel, Kimi, så er det altså nede på opslaget her, at du kan se, om du er på retsiden eller vrangsiden. På retsiden, der ligger der de her fine buer her i kanten, og på vrangsiden, der ligger de som sådan nogle vrangbobler her, så det er altså hernede, du kan holde øje med, om du er på retsiden eller vrangsiden. Men nu skal jeg fortsætte her med dobbelt perlestrik. Det er antal pinde, der står i opskriften, jeg skal i min størrelse over alle maskerne her. Og når vi er færdige med det, så skal vi i gang med diagrammet. Og hvis du er i tvivl om nogle af symbolerne i diagrammet, eller hvordan diagrammet skal læses, så skal du gå ind og se den video, jeg har lavet om selve strikkeprøven til den her sweater, der gennemgår jeg diagrammet.